Så kunne du snakke lidt med mig. Nej. Hej YouTube! Ahmed, du har lige været hypergjort. Ja, sådan er jeg. Okay, det er lang tid siden, vi har lavet en YouTube-video. Er det ikke en måned siden, ikke? Okay. Hvor træt er du? Okay, vi har tænkt os at spise chili i dag og sætte det ind, så I kan se det. Det er så dumt, siger. Ja, jeg går ind og henter chilien, skal jeg? Han har så meget lyst til chili, ham der. I kan se dukketaler. Han er god til dukketaler, tror jeg nok. Nej, ikke Der var engang en iPhone! Og det bedste ven var et batteri. Og så gik de en tur. La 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 la. Og så slog batteriet iPhone. Nu dør jeg. Og så blev iPhone sur og nikkede batteriet en skælde. Og så faldt batteriet ned på tasten, og så blev den rigtig sur. Og så blev de venner igen. Okay, så går jeg til dukketeater. I love you. YouTube, I love you. YouTube, I love you. I not love you, YouTube. I love me, YouTube. Du forstår. Nej, jeg ikke forstår. Jeg lever længe. Jeg er i gennemsnitsniveau. Har jeg en IQ på cirka 3000. Nej, det kan man jo ikke. Jeg er helt vildt klog. Jeg er klog. Jeg er rigtig klog. Du kan selv spørge Tø, når han kommer. Jeg laver hurtigt, jeg kan de laver med mig. Jeg laver ikke den igen. Skygone. Skygone. I love. Tjo kommer med chili. Det var så ikke chili. Jeg hentede ikke chili, men vi kan godt smage videre. Du er så Jamen, vi har ikke noget godt sammen med kigge, jeg sværger. okay. Jeg ved ikke, om det har hvidløg stærkt, men... Derfor. Vi gør det, okay. 1, 2, 3, nu! Hvor besværligt. Okay. 1, 2, 3, nu! Jeg gør det nu. Bare roligt. Det kan godt være, at vi tager små bidder, men vi spiser det ikke. Hallo, I ved godt, Johan er sådan en svensegods, men jeg er køle. Meget. Jeg har spist den selv. Ikke det er sjovt. Jeg dør din... Fuck, det er for klart det her. Jeg har slugt det, mand. Jeg har spist et hvidløg, men jeg vil have chilipulver. Og nu har jeg ondt i min mave. YouTube, et godt råd, spis aldrig hvidløg. Hej.